Dommedagsprofeter, ne? Okay. Første prøve på at lave en podcast, vi taler om, hvordan vi laver den her podcast, og det er det første episode, så selv hvis vi laver en masse flere, så er der aldrig nogen, der lytter til den her. Ja, Microsoft startede i en garage, ikke? Vi er way over. Vi er konferencer, vi har et whiteboard. vi har et whiteboard til en flip over. Der står, vi nåede så langt, der står dommedagsprofeterne. What the fuck, cast? Ja. WTF cast. Det kan også være World Taekwondo Federation cast. Det er ændret navn, ikke? Det kan godt være. Altså, en af taekwondo-forbundene hedder WTF. Og jeg dykker ikke taekwondo, men... Jamen, jeg tror, nej, det er det største, og så har du W. Men jeg tror, de har talt om ændret navn. Ja, okay. Så det siger lidt om internettet. Coast bitches. Der er sådan nogle folk, der tænker, vi laver en WTF-cast, og så taler ikke om taekwondo. Nej, det er fedt. Fuck, så er det jo noget til ændret navn. Altså, det er jo, jeg er sikker på, at det står i Judas evangeliet og Johannes åbenbaring, at når Taekwondo Federation ændrer navn, så går jorden under. Det tror jeg, det står rimelig klart og tydeligt. Er et af tegnene på dommedag. Og... Rimelig sikkert. En lille smule. Men vi er nødt til, at vi har længere. Vi tager de to ting, der er på tavlen. Dommedagsprofilerne, WTF-cast. Så nej, så godt. Det vi taler om, og det kom fra, at vi talte lige efter påske, hvad kunne være sjovt at tale om. Og så nævnte du et eller andet med et eller andet, der gik helt galt. Hvad var det, der gik helt galt? Der gik helt galt. Altid går helt ikke, ja, altså jeg tænker, vi ikke engang kommet i gang med det. Vi har lockouten og e-sporten, var det noget ja, med det? Ja, det er det, der står der på. Jamen var det med e-sporten? Var det det, vi snakkede om? At det var... Det er godt tema, taler. Er det ikke, var det Sokrates eller Platon, der sagde, at hvis den nuværende generation ikke bliver bedre, så bliver der ikke nogen verden om 100 år. Og det er jo alligevel 2500 år siden. Ja. Men de havde ret. Men de havde ret. Og vi er enige. Og vi er enige. Men det er vores generation, det handler om. Ja. Det handler om nu. Men det kan problemet med navnet er, at det kan lyde som sådan en klimadebat. Så, ikke? Ja, men det gider det. Der må jeg indrømme, det tror jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, det er dommedag kommer ikke på grund af klimaet. Jorden har været her lang nok tid, og vi har overlevet netop alle disse situationer. Og så alligevel, så sneer det gevaldigt. Så kan man godt være sådan. Ja, det er rigtigt. Danmark, vi kan ikke klare det. Det er jo ikke men det er ikke et first world problem. Det her er et general third world catastrophe. Altså faktisk problemet er faktisk, at det sneer i England. Jeg hørte Kane sige, hun sagde, at i England sneede det. Og hvis det bare ligger en lille bitte sne, mængder sne i England, så kan de kan ikke gå ud. Det kan de ikke. De ved ikke, hvordan de gør. De ved ikke, hvordan de forbinder det på bilerne. Det kan de ikke finde ud af. Alt går i stykker. Så hendes forældre kunne ikke komme her på bussen. På grund af sne i England. Så det er der, vi er nu. Altså, der kan man så sige, at kan vi snakke om lokal dommedag? Altså åbenbart, så er en smule sne i England, det er jo dommedag, hvor et smule sne i Danmark er... Det kan vi godt. ...ikke dommedag. Altså, det skal jo bredt det finder, ikke? Altså. Ja, altså der har vi... Jeg vil ikke sige, at vi skal gå op til at sige, at det er et first world problem, men fordi at bare vi kan overleve snevand i Danmark, så lyder det lidt til, at vi har et second world problem. Mm. Altså, det er ikke third world, det er ikke så meget. Det er sådan noget som BRICS-lande. Det er Indien, Brasilien, second world. Nej, second world, det refererer til gamle Sovjet. Jamen, så jeg tror selv i gamle Sovjet, der kunne de i hvert fald klare vinter. Det er jeg sikker på. Det tror jeg også. Det er et second world problem. Det er et second world problem. Der er sne, vi klarer det. Danmark og sådan. Men det rigtige klima, nej, det er ikke fordi... Jamen, det er kedeligt. Vi skal ikke tale så meget. Det er kedeligt. Det er... Indtil der kommer noget action på, og der er nogle oversvømmelser. Selv der, så synes jeg, altså vi skal, jeg ved ikke, vi bliver nødt til at lave en definition på, hvornår vi skal snakke om klima i Danmark. Det er heller ikke det, der det er tornadoen. Tornadoen. Nej, det er mere sådan nogle ting som... Som hvordan folk spiller for meget e-sport. Hvordan folk spiller for meget e-sport. Nu går jeg op til whiteboard igen. Hvad er sjovt ellers? Dårlige film. Dårlig Netflix. Nu er jeg jo rent faktisk, og det ved jeg også, du er, Magnus. Vi er jo begge to rigtig glade for film. Ja. Og Netflix er om noget meget med serier. Ja. Og det gør, at folk er blevet i min verden, og nu lyder jeg virkelig gammeldags, men man går ikke i biografen mere. Nej. Og det synes jeg ikke er fedt. Nej. Film bliver bedre i biografen, sådan er det. Det er videnskabeligt vist, og det har været siden tidernes morgen. Ja. Selv Platon sagde noget om det. Ja. Det er sådan, man skal lave sådan et... Altså det ja. Sagde til eleverne her i weekenden, nu tager vi biografen i morgen, og så er Ready Player One. Og der var sådan, jeg sagde, jeg har ikke været biografen i 2 år, jeg har aldrig rigtig været biografen. Hvad er det for noget? Det lyder sjovt. Og du sagde til dem, hvem er du? Du er død for mig. Ja, det var den eneste, man kunne svare. Det er sådan, man er pædagogisk, man er nødt til at... Altså allerede det er, at dommedag kommer på mange på biograf. Altså prøv at kigge på de lande, hvor der er færrest biografer, og se, hvor meget lort der er i dem. Der er en direkte
korrelation imellem forbindelse mellem mængden af biografer i et land, ja, og hvor lort det går i landet. Ja. Det tror jeg. Så biograf er noget, vi kan tale om. Ja. Workout. Dårlig film. Dårlig film. E-sport. Åh, dårlig opførsel. Bare dårlig opførsel. Hvordan, jo. Hvordan en Trump. Unge mennesker skal have ligesom verden defineret. Altså, ja, det mest unge mennesker, det er brugt over unge mennesker, det tror jeg bliver en del af. Du arbejder med pædagogik. Jeg er friskolelærer, og jeg er jo, jeg har jo den pædagogiske holdning, at, at børn er dumme og grimme. Og det kan jeg sige, at det er unge mennesker. Det er unge mennesker, og det er det. Og så er det meget godt, at vi er nogen, der har været dumme og grimme og ung, og så kan vi blive ældre og overleve det. Og overleve det. Der er nogen, der overlever, der er nogen, der ikke overlever. Det kan man sige, det er jo også noget, man kan snakke om. Kat, altså med den åbenbart epidemi af kyllingeforældre, kan børn overleve? Altså, er det et mirakel, at vi er overlevet? Det er nok noget af det, vi kommer til at tale lige om. Ja, fordi jeg tænker, vi blev jo født før 1990, og vi har overlevet, Magnus. Ja. Altså, det er jo utroligt på alle punkter. Det burde ikke kunne lade sig gøre, der er ingen. Nej. Altså. Du voksede op jo, jeg ved, i nærmest slummen, der er lige med Mogadishu, Aarhus. Mine forældre har ikke engang været med til mit jobinterview. Hvordan fik I det her job? Ja, hvordan? Stod der, altså det er okay. Ja. De har ikke været med til at kigge på jobansøgninger. De har ikke det er helt tilbage i universitetet, der var de ikke. De var ikke med til at hjælpe mig med en eksamen. Nej, okay. Det vil jeg sige det. Gymnasiet, jeg skulle selv gå i gymnasiet. Ja. Nå, okay. Ja. Ja. De skulle ikke hjælpe mig med at få venner. De skulle ikke de hjælpe mig med at få legeaftaler og sådan noget. Nej, det er rimelig vildt. Det synes jeg er rimelig cray-cray. Hvordan? Så jeg har bare siddet alene i et skur. Og fået slag. Men det. Slag. Men, og hvis så vi siger det her til børn nu til dag, så vil de ikke tro på os. Nej. Virtual reality. Det er også et tema, jeg kan tage. Ja, virtual reality. Medicin, diagnoser. Ja. Nu tænkte jeg kom lige til at tænke på, nu har vi jo dommedagsprofeterne med, eller what the fuck cast, ikke? Ja. Den kolde krig er jo ikke så kold mere, kan man sige, eller den er kommet tilbage, ikke? With a vengeance, det er jo den nye Die Hard. Cold War with a vengeance. Rusland. Vi sender to diplomater hjem. Rusland sender også to diplomater hjem. De har mange flere diplomater, end vi har. Ja. Hvem melder det spil? Ja. Men på den ene side, altså jeg vil sige, det er fedt, nu er det ikke sådan, hvem der har flest atomvåben, nu er det hvem der har flest diplomater. Og kan man se et boom i byråkratiet så? Lige og det er den bedste måde at løse diplomatiske kriser på, det er bare at sende folk hjem. Jamen jeg synes, jeg kan godt lide det, nu når vi snakker om pædagogik og dialektik, det er jo sådan lidt en børnehaves måde at gøre det, ikke? Jamen, har du, nu må har du ikke være med. Men tænk også på at løse, hvordan der er problem på arbejdspladsen, ja. Hvordan løser vi det? Vi sender folk hjem. Ja, ja tilbage til lockouten, det er rigtig først rigtigt. Væk. Man kan ikke sige, at jeg synes, at verden er blevet meget mere, meget mere pædagogisk. Altså det, jeg synes, det er også en, man bruger på den efterskole, jeg har været. Der kalder man det bare, at man er blevet bortvist i nogle dage. Ja. Jeg kan godt lide det. Du er bortvist. Putin, vi har snakket om det i Sikkerhedsrådet. Vi bortviser jer for en par uger. Ja. Så må jeg lige tænke om det der gift halløj, om det var så fedt igen. Ja. Var det virkelig det værd? Vil du synes, det var fedt, hvis du blev udsat for gift dengang? Men nu kan du ikke lave lektier i et par uger. Nu kan du ikke lave lektier, og der er ikke nogen, der vil arbejde sammen med dig. Ja. Og vi er stadig lidt skuffet over Krim. Vi er ikke tilgivet det endnu. Nej. Først skal vi lige gå hjem og tænke over, men det der, vi har ikke talt om at komme tilbage. Det sker bare i det små, ikke? Så det hører vi ikke om, når det kommer tilbage. Men hvad er Putin? Er Putin Europas ADHD-barn? Nu har jeg snakket om diagnose om medicin. Skal han bare en heftig gang Ritalin, og så... Er det Ritalin til Putin? Er det, eller er det måske en dårlig ting? Det kan også være, at han har lidt Asperger, så han kan ikke lige... Det kan også være, det er også noget galt med. Altså, det er jo også der sendt dem hjem. Ja. Altså, hvorfor gør vi det? Er det ikke sådan lidt en overreaktion? Er det god pædagogik? Er det god pædagogik? At man lige sender dem på en tænker? Og vi er heller ikke helt sikre på... Altså, i virkeligheden, så det var ikke dem, der havde gjort noget. Jamen, det har de jo ikke. Nej, jeg synes, vi straffer lidt. Altså, forkert. ADHD-barnet, Putin. Ja, og så tager vi de to stille piger, som er gode til at snakke med mennesker, ikke? Det er derfor, de er blevet diplomaterne. Så sender vi dem hjem. Conny og Line, I sidder lidt for stille og bare været venlige og skabt en god stemning. Men I venner med Putin? I venner med Putin. Så er vi hjem, ja. Kan vi se på Facebook? Men, ja, men det er jo det. Er det jo det, barnet Putin? Virker det, når... Altså, han siger jo, jeg gjorde ikke noget. Vi kan godt se, der er kokken er smadret. Måske dømmer vi ham for hårdt. Det gør ondt på... Problemet er lidt, vi ved det jo ikke, men det er en russer, og hver gang der sker noget russer, så siger vi Putin, du er en skidt knægt. Det er sådan lidt, det er som om vi tror på, at han har kontrol med det. Det er heller ikke sikkert. Altså, nej, det er jo rigtigt. Det kan jo også være, at det er helt lort.
Altså, det er ham, der styrer den bande der på det meste. Ja. Det er ikke, det er jo ikke, det er ikke en bande, der rammer os ud af hinanden. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror, der er dårlig stemning. Jeg tror, der er rigtig dårlig stemning. Jeg tror, der er noget ud. Jeg tror Maslows behovspyramide ikke bliver overholdt. Nej, det tror jeg ikke. Men tryghed. Der er ikke noget tryghed derovre. Er der tryghed? Hvordan har I det? Trivsel? Skal vi lave en trivselsundersøgelse? Man kan sige, nu har vi snakket om omnipotent som sådan en beskyttelsesmekanisme. Om noget, så virker han meget omnipotent, ikke? Ja. Har man givet ham en krammer nok? Det tror jeg ikke. Krammer til Putin? En krammer til Putin. The way to world peace. Ja, jeg tror det er bedre end at sende, hvad blev vi enige om, Connie og... Og Connie, ja, det, jeg tror vi skal kende, ja, Connie og, jeg ved ikke hvad den anden hedder, Line. Nej. De skal, vi ringer lige til forældrene og siger, det var vores. Det var sgu en pædagogisk svipser på vores side. Så kan det være, at de vil sende Søren og Trine hjem igen til Moskva. Så der er masser af... Men igen, det er nogle hjemlæder. Se, det er jo noget af det, også bare. Altså, jeg tænker, men der er ting, som der er simpelthen er for farligt at komme ind på, ikke? Ja. Der tænker jeg, dårlige film, og jeg ved, der er meget dårlige film, ikke? Der starter vi dommedag. Ja. Altså, man skal huske, hvis det her var for 2500 år siden i gamle Grækenland, Magnus, så havde vi jo været et par gamle, meget, meget fulde filosofer, der har ligget væk på vin og siddet og snakket om, hvordan at verden var lort. Ja. Vi havde selvfølgelig rækket peget fingre af Platon og Sokrates og alle de andre narrer, og sagt, de har jo ikke faldet skidt. Men jeg tænker, de er da ret, altså ungdommen, nu så længe. Ja, men vi havde selvfølgelig været at skulle være reaktionær på det tidspunkt. Ja, selvfølgelig. Så det... Altså, det er jo heller ikke, fordi vi skal være proaktive på noget af det. Nej, det skal vi. Det er nok folk, der er innovative og proaktive, og det er dem, der skaber dommedagen. Ja, altså, jeg tror, er vi lidt fan af Svend Brinkmann? Vi vil aldrig indrømme det, men måske skulle man holde sin kæft, gå glip, stå fast, og jeg ved ikke, alt det, som man nu skal gøre. Ja. Og det... Så I skal ikke høre på podcastet, fordi det er så ikke med på hovedet. Han er også en god dommedagsprofet, ikke? Ja, han er... Verden er ved at gå under, fordi folk vil ikke gå glip. Fear of missing out FOMO. I misser alle de gode gamle værdier. Så ungdom nu til dags. Ja. De vil ikke kunne glip. De vil ikke kunne glip, nej. På nær alle de gamle værdier. Ja. Som vil også er en del af verden. Men det vil heller ikke kunne glip af Svend Brinkmann. Der er sådan lidt indbygget, der er sådan lidt dobbelt, ikke? Jo. Han er mega populær. Man kunne have et Svend Brinkmann-sendcitat hver afsnit. Altså jeg har faktisk, der er sådan et teaterforestilling, hvor jeg tænkte, den er jeg sgu ikke gå glip af. Omsøgt Brinkmann, den gik jeg glip af. Men så, hvem, så var du jo, Magnus, den der var mest Svend Brinkmann lige det øjeblik. Du sagde, jeg er ikke bange for at misse out. Jo, jeg var bange for at misse out. Jeg var bange for at blive lettere. Jeg missede ham. Okay, det... Jeg havde det dårligt. Ja, okay. Jeg fik mig til at få det dårligt. Men har du så bearbejdet det trauma? Altså om det var den krise, det var? Har du kommet ud mere helt, eller ligger du stadig bad i sved om natten? Ja, jeg er skidt. Hvad er det ved at gå under? Ja. Det ved jeg ikke. Nej, ja. Jeg vil gerne have set det. Jamen det kan jeg også godt forstå. Men det er sjovt, at en mand, der laver sådan noget om at gå glip, ikke kan få lavet en teaterforestilling om sig, der sælger flere billetter, som han ikke går glip. Men det er jo fordi, at folk er ligeglade med ham på nærmest. Ja, det er måske var det meningen, at man skal gå glip, det ved jeg godt. Åh, det kunne være fedt. Gå glip kun med to billetter. Gå glip. Kun med to billetter. Ja, altså, alle andre går glip. Alle andre går glip. Men og så skrev han på Facebook, bare det var en fed forestilling til premieren. Ja. Det var der, jeg gik ind og kiggede. Og... Vel, så vil bringe mig. Tak for det. Vi er inde og tjekket. Hvad sker der? Der er ikke flere billetter. Ved du om der har været en forestilling? Altså har der kørt? Er det bare noget? Fordi det er æder man med the most FOMO. Det er FOMO therapy. Det er godt mediestunt. Ja, eller han simpelthen, det er simpelthen, hvordan han udfordrer dine FOMO. Altså, det bliver trolling. Han ringer med bare den største troll. Det er han gå helt klip, sikkert. Og så prøver han at sige, du må ikke gå klip. Eller du skal gå klip. Mm-hmm. Ja, jeg må måske ikke prøve at... Ja, men hvis du ikke... Ja. Vi prøver at opleve det her. Nej, det var ikke... Altså, du skal ikke gå klip på nær min forestilling, for ellers så forstår du ikke, hvordan du skal gå klip af resten. Og så går du klip af forestillingen. Ja, og hvis du går klip af den, så er du dømt. Så er du dømt til at dø. Så har du ikke nogen, hvordan skal du klare det i verden? Ja, hvordan skal du kan ikke købe min bog. Hvis altså, du går glip af at gå glip. Ja, min bog kan du ikke forklare. Du kan heller ikke, det må du heller ikke glip af. Nej. Så du kan ikke leve uden. Ja. Ja, Svend Brinkmann. Største troll. Det er... jo, og dommerne er dygtig. Jeg vil gerne kunne gøre det samme. Jo. Altså, jeg hørte lige en historie fra en elev, der var på en bodega, en lokal bodega. Første person i møder sidder i et hjørne, ser lidt, hvad skal man sige, lidt slidt ud, og
siger, hej, jeg kan ikke lide tysker. Jeg er nazist, jeg kan ikke lide tysker. Så, hvad, hvor er I henne? Hvor er I henne spændt? Det er for, det er for kompleks for mig, jeg kan simpelthen ikke. Kan man både være en social justice warrior og en rendyrket idiot? Det er det. Oh, ja. Så der var en eller anden misforstået, ikke? Jo, jo, eller er det... Man er gået full circle. Nej, man er gået full circle. Måske har vi misforstået noget. Ja. Måske er han... Det er simpelthen inden for den verdens buddhisme, så har han noget til nirvana og kan alt og intet samtidig. Det er racismens nirvana. Han kan være racist, men dog nazist, men dog hader tyskere. Det er... Ja. Vi har simpelthen stødt på vores egen levende buddhidame der, der sidder bare på sig selv. På buddhikagen og er lidt usel. Altså. Så holy shit. Ej. Der skal noget til. Men der er gået noget igennem. Der er gået noget igennem. Det er ikke bare et par guld, man har fået for meget til en fest. Det er ikke fredags bare, der gik galt. Jamen jeg tror måske har han været bare flyvende nazist hele sit liv. Og så er lige gået op for om Hitler, han var sgu ikke dansker. Og nazismen startede sgu. Et sted i Tyskland, ja. så er det hårde odds for ham, ikke? Det kan også være, at han var til sidst tænkt, at tage smut til Tyskland. Og siger, hej kammerater, jeg er ligesom jer. Jeg kan sgu heller ikke lide jøder, eller nogen som helst andre. Eller homoseksuelle, eller minoriteter, der nu er. Så er han bare for... Og blå øje. Og så er han bare for at tæske det på tysk politi, fordi det kan de ikke lige høre. Nej, det kan de ikke. Så er han gået tilbage og tænkt. Okay, det kan godt være, at han er sidst, men det havde jeg allermest til Tyskland. Jeg kan virkelig ikke lide jøder, men tyskere, det er røvhuller. Ja, det er det værste. Så stiller jeg et spørgsmål. Er der nogen nyheder, der ikke er dumbass nyheder, eller ikke bliver spændende som sådan? Vi kan kigge på det. Vil du kigge på din telefon? Jeg går ind på Google. Der har altid nogle gode nogen. Jeg skyder med retssagen mod Peter Madsen. Jeg kan godt lide, kender du det, når man åbner Google? Ja. Så står der bare sådan, så vil Google gerne give dig de mest søgte ting. Ja. Det er det, der popper op for mig. I går morges, det var sådan noget, dronning Margrethe begraves, så kigger man på det, så ikke klik på det, så kigger man på det, hun vil gerne, hun skal ikke begraves alene, jeg gad ikke læse nyheden, eller hun skal ikke begraves alene, eller skal hun da begraves alene alligevel, eller et eller andet, skal der nu grave hun med, jeg ved ikke, men hun skal ud på en flammende vikingebåd, og så skal det være et horegilde. Men det, så tænker man strækt med, du ved, der står dronning Margrethe begraves, er hun død, ja. Det er nødt til at klikke. Ja. Jeg kan godt være ligeglad med mange ting, men hvis der står et eller andet, hvad? Noget der, hvor du tænker, er hun død? Så skal jeg trykke. Det tror jeg ikke, jeg tror hun. Det er jo en del over hende. Det ved jeg ikke. Altså man kunne håbe, at hun måske giver snart fakten videre, ikke? Ja. Altså, jeg synes, det er et meget mærkeligt embede. Men bare... er det ikke der, så spørgsmålet, er det der dommedag sker? Er det, at hun bliver ved for evigt og bliver en dronning, så vi bliver rene? Eller? Eller at hun skal bakke videre, og så har vi superdiktator Frederik, som har været Freddy Prince Jr. Ja. Altså, jeg tror vi kan ændre den her verden til et meget dårligt sted. Altså, når du kigger i grundloven, så står der rigtig meget med kongen, og kongen med det, og kongen med det. Så ved jeg godt, at der er sådan noget med overdragelse af folk. Men det er jo nogle små ændringer, man kan lave i grundloven. Så er det den. Ja. Er der ham, vi skal give? Jeg ved ikke. Danske atomvisiler, som er, det ved jeg ikke, er det vores værre, hvad er vores atomvisiler? B.S. Christiansen? Ja. Er det ham, vi skal give magten over B.S. Christiansen? Eller har han måske allerede magten over B.S. Christiansen? Har han det? Har han også? Altså, jeg vil bare sige, at grønlænderne tør i hvert fald ikke at bede om selvstændighed, hvis han er på magten. Hvis han er kongen. Det tør jeg ikke. Tror jeg, han har været der, han ved, hvordan det shit happens. Igen, der er mange ting. Alle de her nyheder, der kan man sige, okay, hvad bliver til dommedag? Hvad vil der ske? Skal vi lige tage de tre første ting. Ja. Det må være noget, der er vigtigt, ikke? Det er noget, det vi... Sigmund efter chok-exit i X-Factor. Her er hans vilde. okay, X-Factor og reelt og reality-tv. Og så er der, så er der den næste. LeBron James hyldet midt under kamp, da han slog Jordans. Jeg tror, det var en anden rekord. Ja, hvor får du nyhed fra? Det her, det er fra DR, og det er fra TV2, så vi ved jo, det er nogen med tvivlsom med historik omkring, hvor gode de er. Det bliver lidt last week tonight. Det, ja. Men det er der ikke noget galt i. Danmark har brug for et sidste uge i aften. Ja, han er også en god dommer. Ja, han er en god dommer, men ja. Altså jeg tror næsten, vi har lige så problemet mange... er selvfølgelig, at folk får deres nyheder fra ham, så vi er også måske med til at være dommer. Vi selv
Opfyldende. Selvopfyldende, det er for langt. Selvopfyldende dog. Men han jeg tror han er lidt mere positiv end vi er. Det er ikke dårligt. Så jeg tror ikke på den måde at vi konkurrerer decideret med ham. Vi har bare en interessesfære der grænser op hinanden. Ja. Den menneskelige lort. Den menneskelige lort. Ja. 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 Dommerløs profil over the podcast. What the fuck, guys? Jeg tror, at skridt 1, det er måske lige at få fat sådan i en mikrofon. Ja. Og så aftale et tidspunkt. Mikrofoner og tidspunkt. Ja. Men vi kan bare lægge det her op og se, hvad der sker. Vi ser, at vi gør det. Vi ser, hvad der sker. Hvis folk vil høre det her ude, der... Hvis man ude kan høre det her, altså det... Vi prøver at se, hvis der er nogen, der synes, det er den fedeste og har hørt det. Ja. Og snart, vi er snart også på, op på et podcast længde. Det er vi faktisk. Og vi egentlig bare taler om, hvordan vi gerne vil lave en podcast. Vi laver en det her er jo en meta-podcast. Det er en meta-podcast. Podcast, og nu podcast. Næste gang podcaster vi. Man kunne altid også spørge, hvis selvfølgelig ser vi lytter, vi får, om de har nogle forslag til, hvad vi kunne lave podcast om. Vil vi selvfølgelig på ingen måde tage hensyn til det. Og vi vil stjæle fra jer, hvis I kommer en god idé. Fuldstændig uheldigt. Vi tager ikke hensyn. Vi stjæler. Vi stjæler. Det er den verden, vi lever i dag. Det er tæt på dommedag. Ingen tager hensyn. Alle stjæler. Hver mand for sig selv. Det er en god, det er en god ting, ja. Med kvinde, den det er høn. Okay. Jeg lukker den her. Skal vi se? Vi skal lave en udlyd. Okay. 3, 2, 1.